Hej alle sammen, i dag der spiller vi Minecraft. Hvad fuck var det nu, jeg skulle bruge træ til? Det kan jeg ikke huske. Jeg ved bare, at jeg skulle bruge det til... Ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal snakke om. Nå ja, her han er. Det er noget flot træ. Gay! Jeg har også... Nej, Hvad er det? jeg ved, hvad du mener. Det er diamant! Lad os se. Der! Okay, yes, det er Nej, det var blomst. Ups. Fuck you. What? Så, Der er en spawner her. der er en spawner. En spawner. Jeg vil ikke lege med dig, Jeg vil ikke lege med dig. Gå væk med dig. Gå væk med dig. Nej, jeg kan ikke lide dig. Nej. Jamen, det skal... Det skal lige skrive ned. Hvad skal vi så nu? Ravine X Kom med dig. Lyt, ja. Y Z Ja. Hej alle sammen, jeg håber I nød den her video her. Jeg ved ikke lige hvad der skete for slutningen, men den blev åbenbart ikke optaget med. Men jeg håber I nød videoen alligevel, og fik godt grin. Så tak fordi I gad at se med, jeg håber I nød videoen. Husk at like og subscribe, og hvis I disliker videoen, så skriv i kommentarfeltet hvorfor. Så vi ses. Her er noget flot træ. Gay!